Hej og velkommen tilbage til Odense og Nyborg Pava Center. I dag har jeg fået den her Fiat Ducato ind, og det er den perfekte mulighed for igen at tage jer med rundt og vise, hvordan vi sprøjter hulerum. Så lige om lidt, der følger jeg min sprøjtemand hele vejen rundt, og så kan I se, hvordan vi gør her ved os.